Hej med jer. Det her, det er min mors helt nye iPad mini, og den kommer til at ligge hjemme hos hende, hvor man kan vise mor, hvad der foregår ude i den store hvide verden, via Facebook, og via en online kalender, og så kan man tage den med sig hjem til mig, eller til dem, der nu låner mor en gang imellem, Dennis og så videre. Og så kan man tage en masse gode billeder. Og man kan også tage nogle videoer, og så kan man smide dem på Facebook, hvis man vil være lige så fjollet, som der er mig. Og, det kommer jeg sgu aldrig til. Og det den kan bruges til at poste en masse til mor på Facebook og være sammen med hende, og vi snakker med mor om det, og vi forsøger hele tiden at kigge op i den der duk, fordi så er det mest muligt, at vi kigger på jer, i stedet for at kigge på hinanden, og det ser lidt åndssvagt ud. Du skal kigge op på prikken, mor. Jamen det kigger jeg også. Der, okay. Ja. Så mors helt egen nye iPad mini, det hedder ikke en mini iPad, det er jeg blevet belært. iPad mini. Tillykke, mor. Tak. Okay, skal vi synge sang? Hvad var det, vi sang på hjemme? På Solitudevej, i regnvejr, på Solitudevej. Hej venner. Hvor er jeg? Du er der. Kan du vinke? Ja. I kan lige se hendes nye negle. Prøv at se, de er lavet i dag. Tak Line, de er med elegante. Hej hej! Hej hej!